सबसे मेरा घर यही है और यही मेरा आइडेंटिटी। देश के लिए तो हम जान लेते हैं, तो कोई परवाह नहीं करते। मुझे होता था अरे बोझी तो यार तो सब भय कभी कभी मुझे बहुत बहुत घर की याद आती है। So the wedding? Are you going inside? Oh God. I'm in right. Photography. Yes. Inside going. No problem. Okay, go. I'll do that. Yes, thank you. Jeg tror, det er Odens mor, der sidder derovre, og svigermor. Det har jeg på fornemmelse. Nu skal de få kaffe. Thank you.
caves. This guy said caves. Don't test with me when I'm here. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi kaster os ud i, men det vil vise sig. Det er ligesom et tværsnit af rødder. Det er meget interessant. Halvdelen af jorden er faldet væk under det træ. Her er flere rødder. Det er åbenbart sådan populært på disse kanter. For træerne er grå uden på jorden. Og se den flotteste lille mulesprække, der ligger der. Meget dramatisk, hva'? Dramatiske klippeformationer. Og en trekant på hovedet. Det ligner nærmest et banyan tree. Det der store der. Det er meget smukke formationer. Det skal man da lige sige. Det kan vi lide. Utrolig flot. Det er med garanti noget bryllupsbillede, de er gang i der. Det har de meget med sådan, at kvindens kjole matcher mandens kjorte eller omvendt. Det er meget godt. Det er flot, ikke også? Hvad er det så? Der er jo meget firkantede huller i loftet. Jeg tror altså, de har banket dem ud, tror jeg ikke det? Prøv at få lidt lys herned. Jeg kunne sige, hvor altså godt har haft sit hof engang. Og det er stort og mægtigt. Fantastiske farver og de der rødder, der stikker frem alle vejen. Det giver det sådan en eventyrpræg. Så tror jeg altså også, det er et sted, hvor man får taget sit bryllupsbillede eller et eller andet. Der er i gang noget fotografering der, både her og der alle vejen. Det var smukt.